Ja, der er meget. Hey, man! Jeg er færdig. Vi er ude i et afsnit 20. Ja. Hvad sker der her? Det er ikke en skid i vores kalender. Nu skal jeg lige præsentere. Dagens gæst hedder Jesper. Og så hedder han Eskesen. Jesper! Eskesen, til efternavn. Ja. Han er alle sådan fede fyr. Ham har jeg mødt nogle gange. Både nede på Vestbyen, men også på Nyhavn. Og det kan jeg løbe dig. Og hver gang han er en rigtig ølentusiast. Jeg skulle til at sige det, fordi hver eneste gang... Hold så kæft! Fordi at hver eneste gang, at jeg møder ham der, så drikker han bare. Og han drikker bare. Så yes. Derfor må han have forstand på det. Giv det store hånd til Jesper Eskesen! Hej Jesper! Hej Jesper! Goddag det her! Goddag, goddag! Gamle dreng! Ja tak, og flot uge! Gamle dreng, mand! Hvad har du med det også? Ah, det er en smuk fyr! Altså jeg har jo... Du får det... Er det en smuk fyr, eller? Fordi det er næstpine. Det har jeg hørt. Ja, det er noget med... Ej, det skal vi ikke ud i. Nå, hvor med alting er, jeg har taget sådan en lækker belgisk sage med til jer i dag. Det er jo det rene juleslik. Det er godt. Det er dejligt. Den kommer ned. Jeg har tekniske problemer. Okay. Er der tekniske? Skal han starte forfra, så? Jeg har som sagt taget lidt juleslik med til jer. Ja, lige og den kommer ned fra Belgien af. Ja. Fra Het Anker Bryggeriet. Yes. Og den står og luner sig lidt sådan henover her efteråret her. Og brugt i løbet af sommeren. Og så står der med de der belgiske oste der. Ja. Er det noget, som Eddie kender i forvejen? Det er det. Jeg har haft det før, den er god. Den er super lækker. Ja, ingen dårlig. En rigtig kraftkæl. En belgisk ale. Ja. Den er meget, meget mørk. Super flot. Prøv lige at høre her. 10,5 10,5%. Ja. Yes, sådan. Det er noget, det duer. Ja. Skal vi prøve at smage den? Den smager fantastisk. Anders, grib. Vi mangler et glas mere, hvis vi kan få en lige op. Er der mulighed for glas? For den har jeg kan du give mig et klap her? Nu skal vi sige til, fordi at Jacob Christensen, han har naturligvis tænkt sig om i de her situationer. Prøv at give mig 2 sekunder. Ja. Se et flot skum. Skal du bare sige her. Sindssygt flot skum. 3 forskellige lækre humler. Sibubi. Og det betyder, værsgo, på italiensk. Se der. Eller belgisk. Så kom. Det er samme sprog. Ja. Ikke godt? Lige nøjagtigt. Ja, lige nøjagtigt. En rigtig lækker bisken. Og den ser sindssygt mørk ud, når man lige kigger på den. Men hvis man lige sådan tager den op, lige kigger lidt, så kan man se en rigtig flot rødbrun farve. Sindssygt flot. Hallo, kan vi fange det på kameraet? Ja, sådan er nærmest Bordeaux. Skal vi skål? Prøv lige at vende. Hvad? Fordi jeg bliver nødt til at spørge om noget. Jeg bliver nødt til at vide, hvad gør dig til den fantastiske person, du er i dag? Det var dybdekunde. Hvor mange timer har du? Ja, det er det. Det er min lille sjæl, det der. Ja, hvad fanden skal man svare på det? Jamen, jeg kan godt lide øl. Ja. Jeg kan godt lide de her lidt kraftige belgiske kale her. Og er du blevet en lille B-aktionær over ved Eddie? Ja, det er jeg. Jo, men tænker... Eddie! Prøv at høre godt. Der var lige lille... Jeppe, kom med det. Prøv at høre, han kommer i sin fine skjorte med jule, eller en, hvad hedder det, nisse. Nej, det er en snemandskjort. Snemand på. Og så fucking godt ud. Der må jeg et eller andet, du gør. Helt rigtigt, for at blende det sådan ind. Han er bare vild. Altså, hvad skal man gøre for at være sådan? Han kan tingene. Han kender det, du siger til os. Altså, han er så vild. Jeg kan som sagt godt lide de her kraftige belgiske ale. Men har du... Men skal vi prøve at smage den? Jeg elsker de der krydder der ale. Men derfor kan jeg også rigtig godt lide chili triple. Jo. Nu er der rumsnop og alle de andre lækre øl. Men Jacob, nu er der pisse mit øje. Den dufter dejligt. Hvor er nummer 5? Ja, det gør vi til sidst. Skal vi smage på den? Skål! Skål! Og skal I være med det? Lad os smage på den. Luk lige til den også. Den dufter fantastisk. Det er en mørk øl. Ja, men det er ikke helt sort, det er ikke tungt. Prøv at lægge mærke til den der lækre brændte karamelsmag. Ja. Og så tror man, det er slut, og så kommer der lige sådan en rigtig fin, lækker,
eftersmag. Med en lille smule anis, og så kommer den der lige en lille smule. Det smager lidt af sød lakrids, sådan lige til sidst der. Ja, det er faktisk sindssygt lækkert. Det er faktisk sindssygt lækkert. Det smager godt. Det er godt. Ja, så skal vi gå direkte til karaktererne? Yes. Men jeg er oppe i en, jeg er i hvert fald oppe i en 8'er. Jeg synes eddermame, at den har en anden sødme, en anden fede du, ting. Hvad siger du, Emil? Hvad siger du der? Emil siger 5. Det passer rigtig godt til de brune kartofler. Ja. Det gør det også. Og julemaden. Så jeg er 7-8. Jeg giver den faktisk en 9'er. Ja. Giver du en 9'er? Ja, det gør jeg faktisk. Den er også god. Jeg synes, den er, den er ekstraordinær på lakridsen der til sidst. Du fortæller sådan her, Jacob. Du skal... Kaster du med pebernødder? Kom på igen! Giv mig noget højde! Nej! Jeg skal have en chance til at række. Du får også ind med højde. Skal vi... Vi skal have højde. Au! Skal vi lige prøve at tage den en gang? Prøv lige at se her. Det er lækkert. Mit øje! Det var faktisk en rigtig god øl. God øl. Hey. Så skal vi give den en bordje. Vi skal give det en eller anden pote. Jeg tænker, hold kæft, det er svært. Altså, jeg synes godt, den kan få en femteplads. Nej, ved du hvad, jeg skulle helt herop, du. Det, der er jeg ikke helt herop, men... Det er jeg sgu heller ikke. Nej. Jeg tænker, skal vi ikke skifte plads med Triple Belgium til den der? Sorry. Jo. Det er fair. Men det er fair. Den er eddermame god. Min damer og herrer, den får en bud. Og så får den en femteplads. Kan du sige det? Men det er også styrt op til den årstidspunkt, vi snakker om. Ja. Men jeg synes, jeg er mand med den femteplads. Jeg havde egentlig fået til den lidt højere. Men prøv lige, Eddie. Du har den største... Den største ølangst, hvis jeg stående lige ved siden af dig. Og han elsker dit øl, mand. Er du sindssygt? Det er vi glad for. Fy her. Hvad gør vi nu? Nu gør vi det, at vi siger, det var fedt. Og Jesper Eskesen, gamle kammerat. Tak for besøg. Du har kraftedeme. Tak for det. Tak for det. Jamen, skal vi lige have en gruppekrammer? Du er en gruppe. En kæmpe gruppekrammer. Prøv lige at få at se Magnus. Ej, tak for i aften, mand! Vi ses! Vi ses! I aften, hvad? 21! Vi ses! Vi ses derude!